Godt. Nu bygger jeg videre på den her video. Det er lækker, mand. Træng til en lys. Kunne jeg virkelig godt trænge til. Ja, det er fandme noget lort. Jeg tror, jeg brækker mig ud over det her. Jeg bygger et skib. Jeg skal bare bygge det her. Jeg står og bygger nu. Vi skal bare så godt væk. Okay. Godt. Jeg er snart færdig. Og så skal I bare alle sammen bare se den, fordi den her bliver god. Det er det kun bare lidt. Og der står også kør ind i her. De ser jo nok så grimme ud. Nå, nu er jeg næsten færdig. Så. Det er starten på et skib. Og så næste afsnit, så bygger vi kanonerne. Farvel!